Den sej. Ah. Juhu! Det var... Det går godt. Drenge, kom herover, så begynder vi at løbe den her vej. Eller vent lige, jeg hakker lige det her træ. Ja, fint. Så... Fint, altså vi... Nej, lad ham være, drenge. Jeg ved bare lige pludselig, så tager jeg alle vores ting. Det er 100 på. Hey, hvor han er i? Okay, drenge. Jeg tænker lidt. Nu har vi jo fået saplings. Skal vi ikke så bygge sådan en mini... Eller lad os gå herned og bo her, for eksempel. Jamen, Bella, kan vi ikke lade være på nede i jorden, please? Okay, hvor er den skov? Ja. Nå, der, jeg har fundet den. Er der ikke også birketræ og sådan noget? Fuck, er I så henne? Nå, der. Jeg kan se dig nu. Er jeg der noget, drenge? Det ved jeg ikke. Det kan man spørge Frederik om. Ja. Er det en hest? Jeg står oppe på en af træerne. Ja. Og så er der noget. OP. Wow, det er en ren OP-skov. Nej, tror jeg ikke. Kelvin, har du givet sten? Hvad, venner? Har du givet stensværd til dig selv? Nej. Må jeg ikke så lige låne pickaxen? Jo, jeg har ikke brugt den endnu. Nej, men Jensen, jo, det her træ skal vi bruge. Venner, jeg har ikke brugt den endnu. Nej, det er bare så vi kan få stenøkse eller det. Jeg kan bare have nogle ting. Jeg kan bare have sten, så jeg gør. Lad være med at løbe væk fra mig. Fuck er I henne? I løber hele tiden væk fra mig, I er så fucking hunde, nej. Ja, jeg går lige ind og fikser det. Hvor fuck er I henne? Drenge, åbn lige jeres inventory. Jeg har gjort det. Dreng, hvor er I henne? Jeg render. Det er også. Jeg render bare helt rundt. Jeg render rundt helt alene, jo. Okay, drenge, jeg går ned for at skaffe noget sten. Jeg begynder nemlig at grave. Jeg hakker lige noget sten. Jeg er sådan henne på den anden side af... Jo, jeg kan bare lige have en sten. Hey Magnus, prøv at skrive spawn. Jeg kommer og henter dig, for jeg skal alligevel over og hente noget kul derovre. Nej, det behøver du ikke. Ja. Sådan der. Så er der sten. 2. 4. 5. Men drenge, husk nu, vi bare har en skov herovre, hvis vi har hakket alt den der derovre. Okay, nu har jeg sat den på normal. Ja. Det er mig. Jeg er nede af min. Jeg har 16. Nej. Jeg har 18. Jo, jeg kan lige hakke den her side færdig. Mark, her. Hvor? Hvem er det, du kan tænke, Helgen? Okay. Ja. Jeg kommer nu. Drenge, jeg har kul. Og der er også bambus. Okay, drenge, vi skal altså gå sammen i det her. Ja, fordi I efterlader mig hele lidt tiden. Magnus, Nej. Ja.
Jeg kan bare lige hakke det her. Bum. Sådan Nej, der. jeg er på vej over nu med 16 sten. Jeg gør også lige den der. Jo, Ja, vi men kan jeg jo gider... lave sådan en helt vildt stor by med, hvor inde i hver rum har vi hver ting. Ja. Du må godt bruge min grotte for dig selv. Så bor vi op oven på jorden. Det er i orden, det er jeg ligeglad Jeg med. vil gerne mine. Jeg elsker mine. Mine er sjov. Hvor fuck er I henne, dronning? På verden. Det er fandme fedt at være med. Nå, jeg kan se en! Jeg ved ikke, hvem det er. Jeg har fundet jer. Og hvad? Hej, Kelvin. Ah. I er allerede godt i gang. Jo. Det kan godt være, at vi så lige skal hurtigt have i gang genstarte serveren. Hvorfor? Fordi at vi skal først genstarte. Okay, drenge, kom lige over til mig. Her, Magnus. Nej, jeg har allerede... Ja, hvad er det? Stensvær. Godt. Så har du 2. Og du 2 er bedre end 1, er vi enige? Nu er du berserker. I ved godt, hvordan I kan hakke dem her oven i det. I laver sådan en trappe op, og så er det bare okay. Okay. Jep, ligesom jeg også er i gang med at lave herhen. Det er bare, ellers så får I alt. Men helst ikke nok dem, jeg har sat bakke på. Nej, det gør jeg heller ikke. Vi er også lidt væk fra. Jeg bruger ikke lige nogen lige nu. Jeg bruger heller ikke nogen. Jeg er faktisk sikker på, at jeg har slettet dem. Ja, det har. Nej, jeg bruger ikke nogen lige nu. Men jeg kan hurtigt få nogen. Jeg har slettet det. Nej, jeg kan ikke få nogen. Ikke lige hurtigt, men... Jeg kan godt, jeg gider ikke. Ja, jeg kan også godt, men... Jeg har specs, men jeg bruger dem ikke. Det gør ikke tingene bedre. Jeg synes, det nye Minecraft er blevet mega fedt. Ja, jeg synes også, det er fint bare med originalen. Prøv at kigge på mit sværd. Prøv at kigge på mit sværd. Hvad er det? Det er ikke kisten. Hvad er det? Det er bare næsten. Mm. Ja. Jeg er i gang med at hugge træ. Ja, vi skal sådan lave forskellige ting. Jeg er i gang med mine. Jeg er i gang med at hugge træ. Bum. Jeg er i gang med at få nogle forskellige ting. Jeg er i gang med at få mad. Ja, det er godt. Hvad laver du, Jensen? Det er også godt. Fordi det kan vi også på meget. Men vi kan også have sådan finde ud af, hvordan designet skal være til huset. Så ikke bare bygger et eller andet rød ulækkert noget, ingen af os kan lide det. Ja, det kunne vi gøre. Mm. Ja, det er faktisk meget fedt. Hej drenge. Hey. Okay. Nej, hvis vi er i gang med at optage lige nu. Stop. Ja, vi skal have ændret det på næste episode. Men drenge, bare lige lad os lige komme i gang uden... Nej, det gør du ikke. Mit se. Du fik kun 2, ha? Ej jo, du må godt hjælpe mig. Har vi... Nej, vi har ikke noget kul.
LOL. Vel, jeg går bare lige ud og skaffe noget mere mad til jer, så der. Hey, Jensen Da, her. da, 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 da. Nej, men... Nej, det behøver vi heller ikke, sådan rigtigt, hvis vi bare bliver. Mit home går til minen. Okay, hvem må hugge så meget træ? Det er mig. Nej, det er mig. Det er fedt. Ja, jeg har hugget en, over en stack. Jeg kan godt lide jeres kommentarer. Det var sådan, det er mig. Det er mig. Men hvad er det for noget træ, vi kan bygge vores hus af? De der store motherfucker nogen, eller de der bitte små nogen? Det foretrækker jeg. Ja, de store, ikke? Jo. For det er også dem, der er nemme at skaffe nu. Jeg synes bare, det Ja, det gør vi også, men der kan også være træ. Vi kan jo bygge det lidt af hvert, hvis vi bygger en landsby. Lige nu er jeg ved at få ud. Jeg er i gang med at få masser af mad. Også noget leder. Jensen må bede om dit sten. Hey Jensen. Jensen. Altid sæt 2 fakler derovre, der indgang er. Mig og Jensen tjekker bare grotten. Hvor er der egentlig, hvor er det egentlig, der er kaniner henne? Okay. Jensen, husk at kigge i vejret nu. Lad os gå den her vej. Har du træ på dig? Okay, kom lige med dem. Lav nogle fakler. Jamen, jeg kan slet ikke se noget, altså. Hvor lang tid er det egentlig, du kan filme i? Okay, godt. Ja. Ja. Jeg tror nok heller, jeg må til at komme tilbage. Jensen, jeg tror også lige, vi skal tilbage. Jo, men min pik er ikke fuld snart. Jeg er i gang med at få noget kul og noget mad og det der værd. En kører på... Jeg kan ikke helt huske det. Men hallo, drenge, I skal så også tænke på, at der kun er os. Ja, men det er bare... Det er bare... Jeg kan huske, at jeg fik en gratis sø af en venner. Jeg kan ikke huske, jeg tror, den kørte på noget med 2.000 eller det andet, jeg kan ikke huske det helt. Men der brugte vi også det... Fordi jeg overgik ikke at bygge et spawn, ikke? Så downloadede jeg af det, og det brugte så også bare det meste. Det var fint. Den kører på 512. Drenge, skal jeg bygge Okay, det er meget godt. minihuser, eller... Det er ret godt kørt. Ja. Mm-hmm. Jeg har været for uld til at lave en seng. Ja, jeg er 25 kun. Fedt. Hey, Kelvin, hvis du møder noget salt, må du meget gerne tage det med. Jeg har ikke nogen skål, men jeg kan lige lave en. Jeg har ikke engang nogen pickaxe. Har du ikke? Nej, jeg har kun svær. Jeg gav resten til stod. Ja, jeg spurgte mig meget, så sagde ja. Hvad gør vi det? Jamen, Magnus, det er bare lige sådan til, når vi begynder at spille zombier, så... Ja. Ja. Nej, det er mig, Jensen. Hvad bruger du det til? Hvad skal du bruge det til?
Ja, jeg synes det er nok. Det er bare, jeg skal bruge det videre til mig. Ja, Det kan ikke være rigtigt, at jeg ikke lige kan finde et sidste spor, så vi kan lave 4 senge. Kelvin, jeg har 4 uld. Det er godt, fordi så kan vi også lave en til Nico. Jensen, så er det lige for dig. Nej, det skal jeg nok. Og hvad hedder det, kålet. Ja, jeg har faktisk gjort lidt af hvert. Jeg har også fået mad og uld og alt muligt. Ja. Jo, jeg kan sagt. Forhåbentlig. Den der mine kommer... Ja, Kan jeg bare tage noget sand? Jeg har fundet tilbage. Cirka 500 blocks væk. Jeg har med. Lol, kill, what? Ja, men det er også Lidt nærmere. din server. What? Der er et sted, jeg kan komme hen. What the fuck? Jensen, yes. Den bliver meget bedre at ro på. Okay, mærkeligt. Hvad snakker jeg? Ja, det skal jeg nok gøre, Jensen. Nej, ja. Kan jeg bare komme tilbage nu? Skal jeg så blive heroppe, eller må jeg godt gå ned og mange videre? Ja. Vi kan lige runde af på en ordentlig måde. Nu. Jeg kommer nu. Det håber jeg også. En er det ikke noget andet for. Min Ja, seng! Det er min seng! Når du kigge på seng. Den er bare pænt godt for min. Sådan der. Så fandt jeg den. Kan du ikke lige give mig den, Jensen, eller Kelvin, eller hvem det var, der fik den? Det er flot. Jeg sover her. Nej, det er min. Det var her, jeg vil sove. Vælg hvad? Vælg. Ja, men godt, det er en seng. Min seng, ikke, den skal være... Drenge, jeg tror, jeg fælder det her træ. Dreng, kan jeg godt lige få en plads her? Ja, Magnus, giv mig seng. Giv mig seng. Jeg er klar, Jensen. Ja, her. Ja. Jep. Ja, tak for den. Hej. Ja. Hej, ha' det godt. Hej. Hej.